Get Your Belly Out har rigtig mange mennesker, både herhjemme, men også i udlandet, delt billeder på de sociale medier af dem selv, som har stomi, og altså viser sig selv, som man kan se her, med en stomipose. Og altså på den måde være med til at bryde et tabu. Men hvordan er det rent faktisk at leve med stomi og samtidig være en ung kvinde? Det er noget af det, vi skal tale om nu. Godmorgen og velkommen, Stephanie og Belinda. Godmorgen. Allerførst så lad os lige få forklaret, Stephanie, hvad er stomi egentlig? Vi har 2 poser liggende her på bordet foran os. Hvordan fungerer de? Altså jeg bruger selv 2-delssystem, og det er, at først så sætter man, altså man klipper hullet til det, der passer til en stomi, og så sætter du det på, så stomien den kommer til, det er ude din tarm, der sidder ude. Og i mit tilfælde der er det en tyndtarm, der sidder ude. Og så klipper du bare hullet, og så sætter du stomipladen på, og så kan du klippe posen på bagefter. Okay. Og så, ja. Og grunden til, at man får ført tarmen ud gennem siden af maven, det kan være, at man har haft en tarmsygdom, eller har fået beskadiget sin tarm på den ene eller den anden måde, ikke også? Ja. Belinda, det er 3 år siden, at du fik at vide, at du havde stomi, og at du skulle til at bruge sådan nogle poser her. Hvordan reagerede du, da du fik den besked? Jamen, jeg nåede egentlig ikke at reagere. Det gik så stærkt, det hele, fordi jeg var så syg. Så sygeplejerskerne kom faktisk 20 minutter før jeg skulle opereres og sige, at jeg havde blodforgiftning, og den var helt gal, og jeg skulle opereres lige om lidt. Så jeg nåede ikke at registrere noget, jeg nåede ikke at tænke over noget. Jeg nåede faktisk først at se, hvad jeg havde fået, da jeg vågnede op på sygehuset. Og hvad tænkte du der, da du kiggede ned ad dig selv og så en vås på maven? Jamen, altså mine forældre var der og sådan noget, så det var rigtig svært for mig at lige finde ud af, hvad det egentlig var. Sygeplejerskerne skulle fortælle mig, hvordan der var ledes, og jeg var jo stadig påvirket af medicin og sådan noget, så det gik først op for mig sådan rigtig en uge efter. Så det var lidt svært at finde ud af, hvad det egentlig var, jeg havde fået. Det forstår jeg godt. Stephanie, du har haft stomi af 2 omgange. Du fik stomi første gang, da du var 12, til du var 15, og så fik du det faktisk igen her for et års tid siden, hvor du blev syg igen. Hvordan reagerede du, da du fik at vide, at du skulle til at leve dit liv på en anden måde? Altså da jeg var 12, der var det sådan liv eller død på det tidspunkt, og det var mine forældre, der havde træffet valget. Jeg havde egentlig opgivet. Jeg kunne ikke mere. Jeg var så syg, jeg var 25 kilo, og fik bare sådan der morfinskildpinde. Det var det, jeg led af. Så jeg var egentlig sådan, at nu gad jeg ikke mere. Så mine forældre tog beslutningen, at jeg skulle have stomi, og jeg tænkte først, jeg fik faktisk en pige ud på hospitalet om aftenen og fortalte, hvordan det er at have stomi, og man godt kan leve normalt liv. Men jeg følte, det var ulækkert. Altså. Jeg synes, det var ulækkert, fordi at man skulle lige vente til, der var noget, der sad på ens mave, og det var ens tarm, og det var afføring. Så jeg synes, det var ret ulækkert, men eftersom at jeg blev opereret, og jeg faktisk ikke havde nogen smerte, da jeg vågnede, så var det rart, ikke? Jeg kunne leve normalt liv igen. Det er med sådan noget som at gå i svømmehallen og gå på stranden og alle de ting, hvor man lige pludselig viser noget mere af sin krop som ung kvinde. Hvordan har I det med det? Altså, jeg har ikke gået på stranden eller i svømmehallen i meget lang tid. Men så fandt jeg faktisk en måde selv at gøre det på, at tage en monokini på. Det er en badedragt foran, sådan, så man ikke kan se stomien, og så en bikini bag. Nå ja, okay, det er den der, hvor den er 2 del bagfra. Ja, det er set. Okay, og så kan du ikke se posen forfra? Så det var min måde at kunne komme ud på stranden og med venner og veninder. Ja. Hvad med dig, Stephanie? Hvordan knækker du den mod? Altså, det tog mig 10 år at komme i svømmehallen. Okay. Og jeg var først i svømmehallen sidste år, faktisk. Så... Altså, hvorfor så lang tid? Jeg tror bare, at... Altså, jeg tænker tit tilbage på Klovn, der lavede den scene, hvor det er, at stomiposen falder af i vandet. Ja. Og hvis folk de ikke ved, hvad en stomi er, og de tænker, okay, det kan være, at den falder i vandet, når hun hopper i vandet, så bliver man så lidt tilbageholdende. Jeg turde ikke gå i vandet, jeg synes, det var lidt pinligt. Men sidste år gjorde jeg, at jeg købte en højtaler i bikinitrus, så man ikke kunne se den. Så. Og man kan jo, altså nu står I og begge to sådan relativt tæt med tøj på, man kan jo ikke se den, altså som sådan. Hvad med sådan noget som kærester og dating og drenge i det hele taget og sådan noget? Altså, I har jo begge to kærester i dag. Hvordan gør man det? Altså min kæreste, han var lidt klar over, at det kunne godt ske, at jeg skulle have igen sidste år. Og på det tidspunkt har vi kun været kærester i et halvt år.
Og han tog det egentlig ret cool. Han var lidt til at Jeg skifte. kan huske, at vi var til en fest sammen, Ja. og der snakkede vi også sammen om det. Og der sagde jeg faktisk til hende, at hvis hun havde det, eller hvis hendes kæreste var der og elskede hende, så ville han nok også tage hende som med en stomipose. Og hun havde ondt på det tidspunkt. Den voldsomme smerter, Stephanie, det sagde du til mig. Altså, hvordan beskriver, altså, den smerte, som stomi udløser, måske især i starten, hvordan beskriver I det? Altså, jeg kom ind til min far, og så siger far, der er noget, der æder mig indenfra. Det er som om, at det er 100 nåle, der bare stikker igennem din mave. Sådan havde jeg det. Som om, der var noget, der bare åd mig indenfra. Og fortager den smerte, forsvinder den, når man så får posen? Ja, når man bliver opereret for fjernet sygetarm, så forsvinder smerten. Så forsvinder den. Så i virkeligheden går man hen og bliver rigtig, rigtig glad for sin pose, eller hvad? Ja. Ligesom jeg startede med at sige, og ligesom nogle af de billeder, vi startede med at se fra de sociale medier, så har I også lagt billeder af jer selv op på Facebook. Lad os lige prøve en gang og se dem en gang. Hvorfor har I valgt det billede? Det er dig her. Ja, altså jeg valgte det, fordi jeg blev inspireret af hende fra USA, og så Nikolaj, som satte det op. Og så tænkte jeg, ved du hvad, nu har jeg gemt mig i 3 år, og det er på tide at komme ud med det. Ja. Og så også sige til andre unge mennesker, at det er okay, ja. Og man ikke er alene. Ja. Fordi jeg følte mig alene, da det var, at jeg fik det. Det kan jeg følte, jeg var den eneste i hele verden, der havde det. Ja. Stephanie, lad os lige prøve en gang at se dit billede. Ja. Der kan man da se stomiposen i hvert fald. Det kan man. Ja. Jeg var i Egypten her i sommer, ja. Og det er taget derfra. Ja. Og det er egentlig bare feriebillede, jeg smækker op på min Facebook. Ja. Så. Og det her billede er i virkeligheden ikke et, hvor du tænkte, nu vil jeg vise verden, at jeg er stomi, men nærmere, at jeg vil også gerne poste et bikini-billede. Ja, jeg kan også. Alle andre det kan jeg også. Prøv at høre, jeg synes, I er så topsejre begge to. Hvor er det modigt, at jeg kom ind her til morgen og dele jeres historie. Tusind tak for det. Jeg håber, at jeres historie har